Har du nogensinde spekuleret på, hvor vigtig din bils servicehistorik er? Det er ikke kun dokumentation af udførte reparationer, men også nøglen til en bedre forståelse af dit køretøjs tekniske tilstand og øge dets værdi på det sekundære marked. I dag viser vi dig, hvor nemt det er at tjekke denne historie takket være vores hjemmeside automoli.com. Servicehistorikken er en komplet fortegnelse over alle udførte reparationer og vedligeholdelse, såsom olieskift, bremseservice og større reparationer. Hvorfor er det så vigtigt? Har du nogensinde spekuleret på, hvor vigtig din bils servicehistorik er? Det er ikke kun dokumentation af udførte reparationer, men også nøglen til en bedre forståelse af dit køretøjs tekniske tilstand og øge dets værdi på det sekundære marked. I dag viser vi dig, hvor nemt det er at tjekke denne historie takket være vores hjemmeside automoli.com. Det kan hjælpe dig med at sikre, at din bil er i god stand og give potentielle købere tillid til, at den er blevet serviceret regelmæssigt. Dette er især vigtigt, hvis du planlægger at sælge dit køretøj. En komplet servicehistorik kan øge dens værdi betydeligt. En bil med en veldokumenteret servicehistorik er en garanti for, at ejeren tog sig af bilen. Købere er villige til at betale mere for et køretøj med en klar og dokumenteret historie. Men manglen på sådanne oplysninger kan rejse tvivl og reducere bilens værdi. Det er utrolig nemt at tjekke dit køretøjs servicehistorik på automoli.com. Du skal blot indtaste dit køretøjs VIN, en unik identifikator, som du kan finde på registreringsdokumenter eller på selve køretøjet. Vores servicerapport giver detaljer om de udførte reparationer, servicedatoen og køretøjets kilometertal på servicetidspunktet. Det er en omfattende database, tilgængelig for næsten alle mærker og modeller. På denne måde får du et komplet billede af din bils tekniske historie. Udover servicehistorikken giver vores rapport også oplysninger om anbefalede serviceprocedurer, der hjælper dig med at planlægge fremtidig vedligeholdelse og undgå dyre nedbrud. For eksempel indeholder rapporten detaljer om anbefalede serviceintervaller, såsom olieskift for hver 15.000 km eller bremseinspektioner. Alle disse oplysninger er bekvemt præsenteret på ét sted, hvilket gør det nemt at holde dit køretøj i topstand. Vent ikke, indtil et mindre problem bliver til et stort problem. Besøg automoli.com, indtast dit køretøjs VIN og tjek dets servicehistorik. Tag kontrol over din sikkerhed, for at blive selvsikker på vejen og maksimer din bils værdi. Automoli.com, din betroede kilde til pålidelige køretøjsoplysninger. Glem ikke at like, kommentere og dele. Hvis du fandt denne video nyttig, så del den med andre for også at hjælpe dem med at være sikre. Vi ses i næste video.